For Aarhus 2017 så er vi i fuld gang med en opsætning af den storslåede vikingfortælling Røde Orm. Arbejdet med Aarhus 2017 det har for os været utroligt givende og inspirerende. Og i det hele taget, det at skulle sætte så stor en udendørsproduktion op, det kræver også et meget, meget nært samarbejde med folk, der kender lokaliteterne. Jeg tror, hvis man skal have scenekunst til at leve i dag og være i stand til at tale til et moderne publikum, så skal der bruges nogle fortællemæssige greb, som man måske ikke kendte tidligere. Og især naturligvis, når vi har at gøre med en opsætning, der foregår udenfor og ikke på, indenfor på scenerne, ja, så skal der tænkes nyt. Og derfor så er det nødvendigt at gentænke det meste af det, vi foretager os, og det er det i det hele taget i de her år. Sådan er det i privatlivet, sådan er det i erhvervslivet, og sådan er det også i kulturverdenen. Når den verden, vi er en del af, er i forandring, så forandrer den kultur og den kunst, der afspejler og fortæller om verden omkring os, så naturligvis også. For os på Det Kongelige Teater er det vigtigt at forstå, at vi er en del af sådan en forandring og en forandret virkelighed. Forstod vi ikke det, så ville det, vi lavede af kunst, være ligegyldigt, enten fordi den ikke havde noget at sige til moderne mennesker, eller også fordi vi ikke forstod at kommunikere til en ny tid. Jeg håber, at man husker, at der findes et godt dansk ord for rethink, nemlig at gentænke. Og også fordi det er det, vi skal. Vi skal gentænke vores danske identitet, og vi skal forstå, at den skal gentænkes ind i en verden, der forandrer sig og bliver mere og mere international. Og i den forbindelse er det måske ikke så dårligt, at det netop er et vikingedrama, vi skal sætte op. Vi håber, at publikum vil tabe næse og mund i forbløffelse over, hvor medrivende det bliver, og naturligvis over, hvor fantastiske skuespillere vi har i det her land.